Kassen. Kassen. Åbner du, Robert? Jamen, jeg kan da godt lægge. Anja, efter Victor. Så er Erne. Hvad så Sofie? Nej, nej. Jeg synes ikke, hun svarede. Men det værste er, jeg købte jo den der jakke bagefter. Mia, det er så her, du ikke skal kigge, for det er faktisk her, Robert og jeg går i seng sammen første gang. Det vil jeg gerne have lidt privat. Ej, øj, Sofie. Og det er så der, hvor hun knaller med jokke første gang. Den skynder vi os lige henover, den her. Skal vi ikke sætte os og kigge på det? Er det lang tid siden, jeg har set de her billeder? Jamen, vi har aldrig set dem. Det er helt mærkeligt. Det er helt mærkeligt at se. Det er sådan at gå igennem. Sådan, det er sjovt at se. Både med frisyrer og med en sådan tøjstil. Og man kan bare, altså for det første kan man bare se, at den stil, det var den film. Og det hår, det var den film. Altså, det har virkelig ændret sig. Moden kan man også bare se. Jeg kan godt lide det her. Det er fedt, når alle sammen er med, fordi vi har utrolig meget glæde af hinanden. Jeg kan godt lide det her, hvor Victor og Anja løber fra kirken. Fordi det viser noget om deres kærlighed. Og så plus, at jeg kunne godt lide den location med de grønne træer og kirken. Og jeg synes, det var simpelthen så romantisk. På det her billede, der skal forestille, at vi er til en begravelse. Og Carl og Jonas og Robert, de var simpelthen så fjollede den dag. Fuldstændig overgivet. Så det gjorde Sofie og mig, vi havde en lille smule svært ved at koncentrere os om, at vi skulle være enormt sure i scenen og meget voksne. Ja. Og de skulle i scenen være lidt fjollede, var det ikke sådan, det var? Vi skulle være fjollede, det var det, jeg blev sure over, faktisk. Ja, men jeg tager også det her, fordi det her det er en af de gange, hvor Sofie og mig, vi har skulle grine i en scene, og vi virkelig har grinet ægte. Vi havde også en scene i Træeren, hvor der desværre ikke er noget billede fra, hvor vi sidder og laver Peter på computeren. Det her, der er vi i dyrehandleren, og det er fra Etteren. Jeg ved ikke, om man kan se Slasher sidder her på hendes skulder. Den havde simpelthen så dårlig mave. Slasher. Nej. Så den blev simpelthen ved med at skide under det her optagelse. Jeg tager det her taget under toeren, som er af Charlotte Sachs Bostrup, som jeg synes næsten, der skal være et billede med, fordi hun har lavet to af filmene, og hun står som noget helt specielt. Så er der også det her billede, hvor at Robert og jeg er ude at ro. Ja. Yeah. Og det synes jeg, sådan, det, både det er noget med vores tøj, og det er sådan meget signalement for Etteren, hvor vi sådan er ude at ro, og hvor vi kysser for første gang. Ej, jeg tager også det her. Jeg synes også, det her er helt vildt. Jeg har også det her. Det er simpelthen Mia på hest. Mia til hest. Hun var ude, og hun havde scoret sin ridelærer. Altså i filmen? I filmen, ja. Og hun havde fået en lille ridehjelm på. Der gik ild i Zlatkos hår her. Gjorde der? Ja. Han ligger, og så går der ild i hans hår, og så skulle vi hjælpe ham med badekar. Det var slet ikke særlig nemt. Det tog faktisk stor mand. Ret lang tid at få styr på det. Det her billede siger meget. Jeg synes, det siger meget fra, at det er sådan fra toren-agtigt. Jeg har et til her. Og det er sjovt, ikke? Det er på grund af Dennis Jørgensen. Det var fra den første dag, og så var han jo ikke rigtig med mere, men på den første, der var han både med på presseture, og han var med rundt, og det er jo egentlig ham, der har skrevet bogen og sat gang i hele det her til at starte med. Så jeg synes også, det er vigtigt at have et billede, hvor han er med på. Ja. Ellers så havde vi jo slet ikke været her jo.